Georuteronoidioma noruecis, planetens mest fascinerende paradoks. Det findes et sted i verden, der fjeld omfavner havet, da Kristusstatuen åbner armene for å tage imod alle, der sambaen pulserer i byens årer som hjerteslagene til en forelsket. Dette stedet er virkelig, men det er også et paradoks. Det er Rio de Janeiro, og det jeg kommer til at fortælle dig de næste minutterne vil få dig til at forstå, hvorfor millioner af mennesker kalder denne byen sit hjem, og hvorfor millioner andre drømmer om at besøge den mindst én gang i livet. Men før vi fortsætter, hvis du allerede har besøgt Rio eller drømmer om at kende den, giv en tommel op til denne videoen, fordi denne rejsen kommer til at være intens, ærlig og absolut uforglemmelig. Rio de Janeiro er ikke bare en by, det er en følelse. Når du lander på Galeão Internationale Lufthavn eller kommer via Rio-Niterói-broen, er det første, som træffer dig ikke ønene, det er hjertet. De grønne fjellene, som ser ud som om de er håndmalt af en guddommelig kunstner. Havet, som skifter farve afhængig af sollyset. De farverige favelaene, som klatrer op åsene, som om de var hængende hajer fra det moderne Babylon. Ja, jeg sagde favelaer, fordi at snakke om Rio uden at snakke om dens modsætninger, er som at prøve at beskrive havet uden at nævne bølgene. Denne byen har begrænsninger, den har udfordringer, den har problemer, vi ikke kan ignorere. Men den har også en sjæl, en energi, en livskraft, som du ikke finder noget andet sted i verden. Og det er netop denne blandingen mellem det sublime og det virkelige, mellem paradis og udfordring, som gør Rio absolut magnetisk. Lad os begynde med det oplagte, men som aldrig slutter at imponere. Strandene, Copacabana, Ipanema, Leblon, Barra da Tijuca, Prainha, Grumari. Hvert navn bærer et løfte, en anden oplevelse. Copacabana er demokratisk, den tager imod alle med åbne armer, fra forretningsmanden i dress, som stopper for at drikke kokosvand, før han går tilbage til kontoret, til den europæiske turisten, som aldrig har set så hvidt sand og så blåt vand. Fortaget af portugisiske steiner, som tegner bølger, er mere end en sti, det er et symbol. Du går der og føler, at du tråkker på historie, fordi den stranden har set alt, fra den tropiske Belle Epoque til OL i 2016. Ipanema er mere sofistikeret. Den har den vippen af nogen, som ved, at den er speciel, men ikke trænger at skrige. Der finder du jenten fra Ipanema, ikke personen, men ånden hendes, den naturlige skønheden, som Tom Jobim og Vinicius de Moraes udødeliggjorde i en af planetens mest berømte sanger. Og når solen går ned ved Arpoador mellem Ipanema og Copacabana, applauderer folk. Ja, du læste rigtigt. I Rio applauderer vi solnedgangen, fordi her fortjener selv naturen anerkendelse for forestillingen, den tilbyder hver dag. Gastronomi, som fortæller historier. Når skal vi snakke om mad? Fordi i Rio spiser du ikke bare, du rejser gennem smager. Carioca-gastronomien er en perfekt blanding af portugisisk arv, afrikanske og urfolks påvirkninger, og kreativiteten, som bare en kosmopolitisk by kan tilbyde. Vil du have sofistikering? Vi har Michelin-stjernede restauranter, der kokker transformerer brasilianske ingredienser til spiselig kunst. Vil du have autenticitet? Vi har hjørnebarer, der øllet altid er kaldt, rikkepasteten er sprø i perfekt grad, og bacalaoen smelter i munden, mens du snakker om fodbold med folk, du netop mødte, men som allerede virker som venner fra år. Kommenter dernede, hvilken brasiliansk ret du mest vil prøve, og hvis du allerede har prøvet, fortæl, hvilken oplevelse det var. Feijoada er mere end en ret i Rio, det er et helligt ritual. Venligvis serveret på lørdager, samler den familier og venner rundt bordet i en fejring, som kan vare i timer. Svarte bønner kogt med svinekød, serveret med hvidt ris, sprø farofa, sautet kål, skivede appelsiner og den chilien, som brænder, men du klarer ikke at slutte at spise. Og selvfølgelig alt ledsaget af en iskald caipirinha lavet med lime, cachaça, sukker og masse is.
Men Carioca-gastronomien går langt utover. Det er acarajé, du køber på stranden, grillfesten med familien i helgene, acai, som er ren energi, tapioca fyldt, som kan være sødt eller salt, naturlige juice fra frugter, du aldrig har hørt om, men som vil eksplodere smagslykkene dine. Det er restauranter i Botanisk Hage, der du spiser lunch omgivet af frodig natur, kiosker i Barra, der du spiser rækker med fødderne i sanden, og caféer i Santa Teresa, der kunstnere og intellektuelle diskuterer livet, mens de drikker nybrygget kaffe. Og vi kan ikke glemme markedet i Madureira, São Cristóvão Messen, der nordøstlig kultur pulserer stærkt i hjertet af Rio, food trucks i Ipanema, som serverer alt fra håndværkshamburger til vegansk mat af høj kvalitet. Rio er mangfold også på tallerkenen. Det er beviset på, at når forskellige kulturer blandes, er resultatet altid rigere, mere smagfuldt, mere interessant. Her kan du spise frokost med brød og kaffe med mælk i en historisk bar, spise sushi til lunch på en førsteklasses japansk restaurant, spise en organisk naturlig sandwich til ettermiddagsmad og spise moqueca til middag, mens fødderne berører sanden, og du hører lyden af bølgene. Dette er den gastronomiske rigdommen i Rio, et sted, der hvert måltid kan være et eventyr. Folket, som gør forskellen. Men ved du, hvad som virkelig gør Rio speciel? Det er ikke landskabene, det er ikke maten, det er ikke engang strandene, det er folket. Cariocaen har noget, som ikke læres på skolen, ikke købes i butik, ikke læres i bok. Det er kunsten at forvandle et hvert øjeblik til en fejring, en hver samtale til venskab, et hvert problem til en kreativ løsning. Hvis du går der bort i Rio, ikke bekymre dig. Spørg hvem som helst på gaden, og du vil ikke bare modtage en retning. Du vil få en detaljeret forklaring, nogle gange til og med følge til stedet, og sandsynligvis nogle tips om coole steder at besøge på vejen. Cariocaen er slik, gæstfri af natur, snakkesalig af yrke, optimistisk af nødvendighed. Selvfølgelig er ikke alt rosenrødt. Rio står over for alvorlige udfordringer med sikkerhed, social ulighed, infrastruktur. Men det, som imponerer, er, hvordan Cariocaen ikke lader disse problemer ødelægge sin ånd. Det er en modstandskraft her, en evne til at finde glæde selv under de vanskeligste omstændigheder, som er både inspirerende og rørende. Du ser det i damen, som sælger cocada på stranden og hilser på hver kunde med et ægte smil. Du ser det i musikeren, som spiller guitar i metroen og forvandler den slidsomme turen til et minikoncert. Du ser det i ungdommene fra samfundene, som skaber sociale projekter, fodboldskoler, kunstgrupper og beviser, at talent og vilje ikke kender postnummer. Abonner på kanalen nu for at se flere historier om utrolige steder rundt om i verden, og aktiver bjælden for ikke at gå glip af nogen video. Rio er også kendt for sine vakre mennesker, og ja, det findes vakre mennesker her, men ikke på den stereotype måde, mange forestiller sig. Carioca-skønheden er mangfoldig, den er blandingsrace, den er ægte. Du ser kvinder og mænd af alle farver, kropstyper og stiler, alle selvsikre og komfortable i sin egen hud. Strandkulturen bidrager til dette. Vanen med at vise kroppen uden overdreven genance og fejre fysisk form gennem sport og dans, men også at acceptere ufuldkommenhederne som en del af menneskelig skønhed. De utendørs træningscentrene langs kysten, løbegrupperne, yogaklasserne på stranden ved solopgang, alt dette er en del af en livsstil, som værdsætter velvære og helse, men uden at falde i besættelse eller overfladiskhed. Og moden i Rio har sin egen identitet. Det er sofistikationen i Ipanema med sine designbutikker. Det er den afslappede stilen i Barra, dristigheden til ungdommene i Botafogo og Lapa og den klassiske elegansen i Copacabana. Men uafhængig af stil er det en fælles nævner. Letheden, komforten, følelsen af at folk klæder sig for sig selv, ikke for at imponere andre. Og dette, på en måde, er også en form for skønhed. Denne autenticiteten, denne naturligheden, som kommer fra en by, der det varme klimaet inviterer til enkelhed, og livet utendørs gør alt mere spontant. Når solen går ned, går ikke Rio og lader se.
Den bytter bare klæder og begynder et nyt kapitel af dagen. Carioca-nattelivet er intenst, varieret og utrolig demokratisk. Vil du have sofistikering? Det er takbare med panoramaudsigt, der signaturcocktailler serveres, mens internationale DJ'er styrer dansegulvet. Vil du have tradition? Det er sambahus i Lapa, der livmusikken begynder ved midnat og slutter først, når den sidste gæsten går. Vil du have noget alternativt? Det er undergrundsfester i revitaliserede lagerbygninger. Det er raus på stranden, poesikvælter på skjulte barer. Det findes alt. Rio Scenarium i Lapa, der er en oplevelse i sig selv. 3 etager med antikviteter, en dekoration, som ser ud som et levende museum, og førsteklasses samba. Der kan du danse ved siden af en japansk turist, et argentinsk par, en brasiliansk familie fra São Paulo og cariocaer fra alle hjørner af byen. Musikken forener, rytmen smitter, og pludselig er du svæt og glad. Lær af nogen sag, som du ikke helt forstod, fordi det vigtige er ikke hvad som siges, det er hvad du føler. Ipanema og Leblon har en mere raffineret nattescene med vinbarer og restauranter, som bliver til lounger efter midnat, steder der samtalen er like vigtig som drinken. Barra da Tijuca tiltrækker se et yngre publikum til sine mega-natklubber, som spiller elektronisk musik til daggry. Og for de, som liker kultur, tilbyder Rio kvalitetsteater, musikshow af alle genrer, uafhængige kino og kulturelle arrangementer, som sker næsten hver dag. Circo Voador i Lapa er et ikon for brasiliansk alternativ musik, som har lanceret band, som i dag er nationale stjerner, og fortsætter at være en reference for de, som søger autenticitet. Og selvfølgelig er det hjørnebarerne, disse uformelle byens arvesteder, der er et bord på fortavet, en kald øl og godt selskab er nok til forvandle en vanlig kvælt til et uforglemmeligt minde. Men nu må jeg være ærlig med dig, fordi bare snakke om underværk ville være uretfærdig mod Rios komplekse virkelighed. Denne byen har alvorlige problemer, som ikke kan romantiseres. Byvolden er reel og påvirker hovedsageligt de fattigste befolkningene, som bor i favelaerne. Den sociale uligheden er skrigende. Du kan svinge rundt et hjørne og gå fra den privilegerede sørzone til områder, der det mangler grundlæggende sanitærforhold. Trafikken er kaotisk, offentlig transport trænger hastetiltag, og politisk korruption har efterladt dybe ar. Men ved du, hvad som er interessant? Cariocaen ved alt dette. Han lever med disse problemer hver dag, og likevel giver han ikke op byen sin. Han kæmper, han kræver, han organiserer sig, han skaber løsninger. Det er hundredvis af sociale projekter i Carioca-samfundene, som tilbyder uddannelse, sport, kultur og muligheder for unge, som ellers ville være sårbare. Det er borgerbevægelser, som slår sig sammen for at rense strander, plante træer og revitalisere offentlige pladser. Det er en stolthed over at være Carioca, som går ud over stereotypierne, som er forankret i overbevisningen om, at til trods for alle problemerne, er denne byen værd det. Og dette er kanskje den vigtigste lektionen Rio lærer verden, at et sted ikke trænger at være perfekt for at blive elsket. At skønhed og vanskeligheder kan sameksistere, at paradis ikke er et sted uden problemer. Det er et sted, der folk ikke giver op kampen for bedre dager. Tusind tak for, at du så på. Hvis du likte denne dybere rejsen ind i Rio de Janeiro, ikke glem at like videoen, abonner på kanalen og slå på varsler, så du ikke går glip af næste eventyr. Vi ses. Den endelige invitationen. Så her er min invitation til dig. Kom og kend Rio de Janeiro, men kom med et åbent hjerte og opmærksomme øjne. Ikke forvent bare postkortet, forvent det virkelige livet, pulserende, ufuldkommen og absolut fascinerende. Gå på strandene ved daggry, når de første badende begynder at komme. Gå op til Corcovado på en dag med klar himmel og kend den specielle energien, som stråler fra Kristusstatuen. Spis på en hjørnebar og snak med servitøren om fodbold. Besøg en favela gennem en ansvarlig tur og kend virkeligheden, som eksisterer utover mediernes klichéer. Dans i en karnevalsblok eller i en samba-runde. Se solnedgangen på Arpoador og applauder sammen med alle andre. Smag caipirinha,
Acarajé-Feijoada og gå deritter langs stranden for fordøje, mens du føler havbrisen. Snak med karaokeer, som vil fortælle dig utrolige historier. Giv dig tips, du ikke finder i nogen rejseguide. Få dig til føle dig hjemme selv, om du er tusindvis af kilometer fra din. Tag 1000 billeder, men ikke glem at leve også øjeblikken uden skærm og føle sanden under fødderne, solen på huden, smagen af salt på læberne efter et dyk. Rio vil overraske dig, vil udfordre dig, vil røre dig, og mest sandsynligt vil få dig til ville komme tilbage. Fordi denne byen har magi, den har magnetisme, den har en unik evne til at komme ind i hjertet dit og aldrig forlade. Hvis denne videoen inspirerede dig, hvis du allerede elsker Rio, eller hvis du nu vil kende den, giv en tommel op og abonner på kanalen. Kommenter dernede, hvilket sted i Rio du mest vil besøge, eller hvis du allerede har besøgt, hvilket øjeblik var det mest specielle på rejsen din. Del denne videoen med nogen, som trænger at kende denne vidunderlige byen. Og husk, Rio er ikke perfekt, men den er ægte, den er levende, den er i live. Det er et sted, der fjeld omfavner havet, da Kristus åbner armene for alle, der hver dag kan være et eventyr og hver kvæld en fejring. Kom til Rio. Du vil forstå, hvorfor millioner af mennesker synger med stolthed. Vidunderlig by, fuld af 1000 charme. Til næste video, og måtte dit næste eventyr være uforglemmelig.